Den fede flodhest væmmes jeg ved. Jeg er kun sammen med hende for hendes formue. Jeg stod som frosset foran soveværelsesdøren, med hånden svævende over dørhåndtaget. Min mands, Mikkels, stemme sivede ud gennem sprækken, afslappet og grusom, som om han talte om vejret. Ordene ramte mig som sten, hver især tungere end den forrige. Du skulle se, hvordan hun spiser, mor. Det er frastødende. Han fortsatte, og jeg hørte hans mor, Margrethe, lave den skarpe, tørre lyd, jeg havde lært at genkende i løbet af de sidste 3 år. Mit navn er Helene, og jeg er 34 år gammel. Jeg stod i gangen i det hus, jeg havde købt for mine egne penge i et velhaverkvarter i Hellerup, og lyttede til min mand beskrive mig, som om jeg var noget, han havde skrabet af sin skosål. Marmorgulvet var koldt under mine bare fødder, og jeg kan huske, jeg tænkte, hvor underligt det var, at jeg ikke græd. Jeg var ikke engang vred endnu. Jeg var bare følelsesløs. Hvornår får du adgang til det hele? Spurgte Margrethe. Hendes stemme faldt til en konspiratorisk hvisken, der stadig nåede mig tydeligt. Snart, svarede Mikkel. Jeg har været tålmodig i 3 år. Ægtepagten udløber om 6 måneder, og så kan jeg søge om skilsmisse og tage halvdelen af det hele. Måske mere, hvis jeg spiller mine kort rigtigt. Jeg tog et skridt tilbage, langsomt, forsigtigt, for at sikre mig, at gulvbrædderne ikke knirkede. Mit hjerte bankede så hårdt, at jeg kunne mærke det i halsen, men mine hænder var rolige. Jeg gik tilbage ned ad gangen til køkkenet, skænkede et glas vand og satte mig på køkkenbordet. Den sene eftermiddagssol strømmede ind gennem vinduerne og fik alting til at se varmt og gyldent ud, normalt, som om min verden ikke lige var blevet knust. Jeg havde mødt Mikkel for 4 år siden på en ejendomsudviklingskonference i Lissabon. Jeg ejede et succesfuldt udviklingsfirma, som jeg havde bygget op fra bunden, efter min far døde og efterlod mig en lille arv på 150.000 kroner. Jeg havde forvandlet de 150.000 kroner til et multimillion-kroner imperium gennem omhyggelige investeringer, smarte partnerskaber og 16 timers arbejdsdage. Mikkel havde været charmerende, opmærksom, interesseret i alt, hvad jeg havde at sige. Han vandt mig med romantiske middage og lange samtaler om vores drømme. Han friede efter 8 måneder, og jeg var så lykkelig, at jeg græd i en time. Nu, siddende i mit køkken, indså jeg, at hvert øjeblik havde været et skuespil. Hvert kys, hvert hvisket, jeg elsker dig. Hver gang han havde holdt mig tæt, havde været en løgn. Han talte bare dagene ned, til han kunne tage det, jeg havde bygget, og gå sin vej. Jeg hørte fodtrin på trappen. Mikkel dukkede op i køkkendøren. Hans ansigt brød ud i det varme smil, jeg engang troede var ægte. Han var pæn på en almindelig måde, med brunt hår og blå øjne, der kneb sig sammen i hjørnerne, når han smilede. Margrethe fulgte efter ham, høj og tynd, hendes grå hår trukket tilbage i en stram knold. Hun gav mig det samme blik, som hun altid gjorde, som om jeg var noget uheldigt. Hun måtte tolerere. Hej, skat, sagde Mikkel og krydsede rummet for at kysse mig på kinden. Vi talte lige ovenpå om måske at tage ud at spise i aften. Hvad siger du til det? Jeg så på ham, og jeg følte ingenting. Det var det mærkeligste. For 3 minutter siden ville jeg have følt kærlighed, eller i det mindste, hvad jeg troede var kærlighed. Nu var der bare et tomt rum, hvor de følelser havde været. Faktisk har jeg det ikke så godt, sagde jeg. Min stemme kom ud rolig og stabil. I 2 skulle tage afsted. Jeg tror bare, jeg tager noget suppe og går tidligt i seng. Margrethes øjne lyste op af dårligt skjult glæde. Sikke en skam. Nå, men vi vil jo ikke lade din reservation gå til spilde. Kom, Mikkel. Jeg så dem gå. Jeg hørte garageporten lukke, hørte Mikkels bil køre væk. Så sad jeg i stilheden i mit smukke hus og tillod mig selv at føle det. Svigtet, ydmygelsen, vreden, der begyndte at bygge sig op i mit bryst som en steppebrand. I 3 år havde jeg lavet hans yndlingsretter, selv mens han klagede over min vægt. Jeg deltog i hans mors uudholdelige middagsselskaber, hvor hun kritiserede alt fra mit tøj til min karriere. Jeg støttede hans mislykkede forretningseventyr og skrev checks uden at klage. Jeg troede på ham, når han sagde, han arbejdede sent, og det hele havde været en løgn. Den næste morgen vågnede jeg 5:30, som altid. Mikkel sov stadig ved siden af mig, hans ansigt fredfyldt og uskyldigt i daggryets lys.
Jeg stod stille op, klædte mig på og gik ned på mit hjemmekontor. Jeg lavede kaffe. Jeg åbnede min bærbare og begyndte at lave lister. Jeg havde bygget min virksomhed gennem omhyggelig planlægning og opmærksomhed på detaljer. Hvert succesfuldt projekt startede med en solid plan, klare mål og omhyggelig research. Dette ville ikke være anderledes. Hvis Mikkel troede, han kunne spille mig og gå væk med alt, hvad jeg havde arbejdet for, havde han alvorligt undervurderet, hvem han var gift med. Det første, jeg gjorde, var at trække alle vores økonomiske optegnelser. Jeg havde altid styret vores penge, fordi Mikkel påstod, at han ikke var god til tal. Nu forstod jeg, at det havde været strategisk. Han ville have mig til at tro, han var harmløs, endda inkompetent, mens han ventede på sin chance. Vi havde en ægtepagt, som jeg havde insisteret på før brylluppet. Min advokat havde udarbejdet den for at beskytte mine eksisterende aktiver og min virksomhed. Aftalen fastslog, at alt, hvad jeg ejede før ægteskabet, forblev udelukkende mit. Men der var en klausul, jeg havde accepteret på Mikkels anmodning. Efter 5 års ægteskab ville ægtepagten blive opløst, og vi ville overgå til en standardaftale om fælleseje. Dengang syntes jeg, det var romantisk, et tegn på, at jeg stolede på ham. Nu indså jeg, at det var den fælde, han havde lagt hele tiden. Vi var 3 år og 4 måneder inde i ægteskabet. Om endnu 1 år og 8 måneder ville alt, hvad jeg ejede, blive fælleseje. Og han kunne skilles fra mig og gå med halvdelen. Jeg fandt skødet på vores hus frem. Jeg havde købt det for 2 år siden for 20 millioner kroner. Det stod i mit navn alene, beskyttet af ægtepagten. Min virksomhed var vurderet til ca. 70 millioner kroner, også beskyttet. Jeg havde investeringskonti, pensionsfonde og en aktieportefølje, der tilsammen udgjorde yderligere 35 millioner kroner. Mikkel havde ikke bidraget med noget. Han havde arbejdet sporadisk hos sin bror Rasmus' forsikringsmæglerfirma, men han sagde op for 6 måneder siden og hævdede, at han ville fokusere på sine egne projekter. Jeg havde støttet den beslutning. Jeg havde støttet alt. Jeg lænede mig tilbage i min stol og kiggede på tallene på skærmen. 125 millioner kroner. Det var, hvad 3 års falsk kærlighed var værd for ham. Min telefon vibrerede med en besked fra min forretningspartner, Vibeke Holm. Hun ville diskutere en ny udviklingsmulighed i København K. Jeg havde kendt Vibeke i 12 år. Hun var min første store kunde, da jeg lige var startet, og vi havde indgået et partnerskab for 5 år siden. Hun var klog, nådesløs i forhandlinger og havde aldrig dømt mig for min vægt eller noget andet. Jeg sendte en besked tilbage. Kan vi mødes i dag? Der er sket noget vigtigt. Hun svarede med det samme. Frokost på bistroen kl. 12. Jeg brugte de næste par timer på at gennemgå hvert dokument, hver konto, hvert aktiv. Jeg tog kopier af alt, gemte dem på et krypteret drev og sikkerhedskopierede det til en sikker cloud-server. Mikkel sov til klokken 9, kom så nedenunder i sin pyjamas, gabende og kløende sig på brystet. Godmorgen, skat, sagde han og kyssede mig på toppen af hovedet, da han gik forbi. Du er tidligt oppe. Travl dag. Ordner bare lidt papirarbejde, sagde jeg uden at se op fra skærmen. Han skænkede sig en kop kaffe og satte sig ved køkkenøen, mens han scrollede på sin telefon. Jeg skal mødes med Rasmus til en runde golf i eftermiddag, sagde han. Er det i orden med dig? Rasmus var hans yngre bror, ham der ansatte ham, når han gad at arbejde. Jeg havde altid fundet Rasmus overfladisk og en smule uærlig, men jeg tolererede ham, fordi familie var vigtigt. Nu spekulerede jeg på, om Rasmus var med på den, om de grinede af mig sammen, den rige, tykke, dumme kvinde, der faldt for skuespillet. Det er fint, sagde jeg. Jeg har alligevel en forretningsfrokost. Nå? Ja? Med hvem? Vibeke. Bare arbejdsrelateret. Han nikkede, allerede træt af samtalen. Det var en anden ting, jeg havde bemærket gennem årene. Han var kun opmærksom, når vi talte om penge, eller når andre mennesker kiggede. Privat behandlede han mig som et møbel. Jeg plejede at bilde mig selv ind, at det bare var den behagelige stilhed i et langvarigt parforhold. Nu forstod jeg, at det var foragt. Jeg tog afsted kl. 11.30 og kørte til bistroen, en lille restaurant nær mit kontor i Indre By.
Vibeke var der allerede, siddende i vores sædvanlige bås bagerst. Hun var 52, med kort, gråsprængt hår og gennemborende grønne øjne, der ikke overså noget. Hun rejste sig, da hun så mig, og gav mig et hurtigt kram. Du ser anspændt ud, sagde hun, da vi satte os. Hvad sker der? Jeg fortalte hende alt. Samtalen, jeg havde overhørt, ægtepagtsfælden, erkendelsen af, at hele mit ægteskab havde været fup. Hun lyttede uden at afbryde. Hendes udtryk blev hårdere for hver sætning. Da jeg var færdig, lænede hun sig tilbage og tog en lang slurk vand. Sikken en absolut bandit, sagde hun til sidst. Hvad vil du gøre? Jeg ved det ikke endnu, sagde jeg, men jeg er nødt til at handle hurtigt. Jeg har 1 år og 8 måneder, før ægtepagten udløber. Hvis han søger om skilsmisse derefter, får han halvdelen af det hele. Og du ved, hvordan den slags går. Han vil hævde, at han støttede min karriere, at han ofrede sine egne muligheder. Han vil male mig som den koldhjertede forretningskvinde, der forsømte ham. Så du skal søge først, sagde Vibeke. Måske. Men jeg bliver ved med at tænke på, hvad han sagde, om at være tålmodig i 3 år, om at spille sine kort rigtigt. Han har planlagt det her fra begyndelsen, Vibeke. Hele forholdet var falsk. Så sørger du for, at han får præcis, hvad han fortjener, sagde hun. Hvilket er ingenting. Vi talte under hele frokosten, brainstormede muligheder og strategier. Vibeke havde været igennem en brutal skilsmisse for 10 år siden og kendte alle tricks i bogen. Da vi var færdige med at spise, havde jeg omridset af en plan. Den aften opførte jeg mig, som om intet havde ændret sig. Jeg lavede aftensmad, en helstegt kylling med grøntsager, som jeg knap rørte. Mikkel spiste hjerteligt og talte om sit golfspil og en investeringsmulighed, Rasmus havde nævnt. Jeg nikkede og smilede og lod, som om jeg var interesseret. Han bemærkede ikke forskellen. Han bemærkede aldrig noget ved mig. Margrethe ringede under middagen. Mikkel satte hende på medhør, og jeg lyttede til hende klage over dramaet i hendes haveklub, mens jeg ryddede af bordet. Hun spurgte ikke, hvordan jeg havde det. Det gjorde hun aldrig. Da Mikkel endelig lagde på, strakte han sig og gabede. Jeg tror, jeg vil se kampen, sagde han. Vil du være med? Jeg skal lige gøre noget arbejde færdigt, sagde jeg. Gå du bare i gang. Jeg gik tilbage til mit kontor og fortsatte min research. Jeg undersøgte offshore-konti, trustfonde til beskyttelse af aktiver og love om ejendomsoverdragelse. Jeg konsulterede 3 forskellige advokater via krypterede e-mails, uden at nævne navne, men forklarede situationen i generelle vendinger. Jeg havde brug for at forstå præcis, hvad mine muligheder var, og hvordan jeg kunne beskytte det, jeg havde bygget. Sandheden var, at jeg ikke bare ville skilles fra Mikkel og komme videre. Det føltes for simpelt, for let for ham. Han havde brugt 3 år på at lyve for mig, manipulere mig, vente på sin lønningsdag. Han havde fået mig til at tvivle på mig selv, skamme mig over min krop, sætte spørgsmålstegn ved min egen værdi. Hans mor havde behandlet mig som skidt, og han havde opmuntret det. De havde grinet af mig sammen, kaldt mig en fed flodhest, diskuteret min formue, som om den allerede var deres. Jeg ville have dem til at føle, hvad jeg følte, da jeg stod i den gang. Jeg ville have dem til at forstå, hvad det betød at få alt taget fra sig. Jeg ville have retfærdighed. Ægte retfærdighed. Ikke bare en skilsmisseaftale. Den næste uge handlede jeg forsigtigt. Jeg tog på arbejde hver dag, administrerede mine ejendomme, mødtes med entreprenører og investorer. Hjemme var jeg den samme opmærksomme kone, som jeg altid havde været. Jeg lavede mad, gjorde rent, småsnakkede. Mikkel anede intet. Hvorfor skulle han også det? I hans øjne var jeg dum og desperat, taknemmelig for at have ham på trods af hans åbenlyse mangel på tiltrækning til mig. Men bag kulisserne var jeg ved at afmontere alt. Jeg hyrede en erhvervsadvokat i London, der specialiserede sig i omstrukturering af virksomheder. Jeg mødtes med min revisor og diskuterede en reorganisering af mit firmas økonomiske struktur. Jeg kontaktede en gammel kollega, der nu arbejdede med international ejendomsudvikling. Hver samtale blev omhyggeligt dokumenteret. Hver beslutning var strategisk. Jeg hyrede også en privatdetektiv. Hans navn var Henrik Larsen, og han kom stærkt anbefalet af Vibeke. Jeg gav ham en opgave. Følg Mikkel og dokumenter alt.
Jeg vidste ikke, hvad han ville finde, men jeg havde en fornemmelse af, at der var mere at afdække. Men der lyver om én ting, lyver som regel om alt. Henrik ringede til mig 3 dage senere, mens jeg var på en ejendomsinspektion i Nordhavn. Jeg trådte væk fra min formand og tog opkaldet. Du er nødt til at se det her, sagde Henrik med en dyster stemme. Kan du mødes? Vi mødtes på en café en time senere. Henrik var sidst i 60'erne med gråt hår og en professionel fremtoning, der fik en til at stole på ham med det samme. Han skubbede en Manila-mappe over bordet uden omsvøb. Inden i det var der fotografier. Mikkel med en kvinde, jeg ikke genkendte. Mikkel, der kyssede hende foran et hotel. Mikkel, der gik ind i en lejlighedsbygning med hende. Billederne var tidsstemplede og daterede. De gik 14 måneder tilbage. Hendes navn er Julie, sagde Henrik. Hun er 26, arbejder som receptionist på en tandlægeklinik. Han har set hende siden cirka 6 måneder efter I købte jeres hus. Lejligheden er hans. Han lejer den gennem et skuffeselskab og betaler kontant. Hun ved ikke, han er gift. Jeg kiggede på billederne og følte den mærkelige følelsesløshed igen. Det burde have gjort mere ondt. Det burde have knust mig. I stedet følte jeg mig mærkeligt bekræftet. Det var den, han virkelig var. Det var sandheden bag skuespillet. Der er mere, sagde Henrik. Jeg lavede en baggrundstjek af hans økonomi. Han har betydelig spillegæld, omkring 1 million kroner, fordelt på 3 forskellige casinoer. Han har brugt kontantforskud fra kreditkort, du ikke kender til. Dit navn er ikke på dem, men han har betalt minimumsbeløbene fra den husholdningskonto, du giver ham adgang til. Jeg så op fra billederne. Hvor meget har han taget? Omkring 175.000 kroner over det sidste år. Små beløb. Ikke noget, du ville lægge mærke til, men det løber op. Jeg lukkede mappen og lænede mig tilbage. Bliv ved med at følge ham. Dokumenter alt. Jeg vil vide om hver løgn, hver gæld, hver hemmelighed. Kan du gøre det? Absolut, sagde Henrik. Hvad planlægger du? Jeg planlægger at sikre mig, at han aldrig undervurderer nogen igen, sagde jeg. Den aften lå jeg ved siden af Mikkel i sengen og så ham sove. Han så fredfyldt ud, tilfreds, som en mand uden bekymringer i verden. Han anede ikke, at hans omhyggeligt konstruerede plan var ved at styrte i grus. Han vidste ikke, at den tykke, dumme kvinde, han udnyttede, var 10 skridt foran ham. Han troede, han var rovdyret, men han havde begået en afgørende fejl. Han havde undervurderet sit bytte. 2 uger senere sad jeg i et konferencelokale i det centrale London med 3 advokater, min revisor og Vibeke. Udsigten fra 42. sal var spektakulær, men jeg bemærkede den knap. Jeg var fokuseret på dokumenterne, der lå spredt ud over mahognibordet foran mig. Lad mig lige være sikker på, at jeg forstår det her korrekt, sagde jeg og kiggede på den ledende advokat, en kvinde ved navn Mette Nielsen, der specialiserede sig i beskyttelse af aktiver. Hvis jeg omstrukturerer min virksomhed på denne måde, konverterer mine personlige aktiver til forretningsandele og opretter den trust, du anbefaler, bliver alt urørligt i en skilsmisse. Ikke helt urørligt, sagde Mette forsigtigt, men betydeligt mere kompliceret at få adgang til. Din mand skulle bevise, at disse træk blev foretaget i ond tro, specifikt for at bedrage ham i en skilsmisse. I betragtning af, at du ikke søger om skilsmisse, at du blot omstrukturerer din virksomhed af legitime årsager, og at ægtepagten stadig er i kraft, ville han have en meget svær sag. Hvad med huset? Spurgte jeg. Huset er interessant, sagde Mette og trak et andet dokument frem. Du købte det for 2 år siden i dit navn alene. Det er beskyttet under din ægtepagt. Men hvis du vil sikre dig, at der absolut ingen diskussion er om ægteskabelig værdiforøgelse af ejendommen, kunne du sælge det og geninvestere provenuet i trusten, før ægtepagten udløber. Jeg kiggede på Vibeke. Vi havde diskuteret denne mulighed, men at høre det fremlagt så tydeligt gjorde det virkeligt. At sælge huset betød at flytte ud, at foretage et synligt træk, som Mikkel ville bemærke. Det betød, at spillet for alvor var i gang. Hvor lang tid ville det tage, spurgte jeg. På dette marked, med en ejendom som din, 2 til 3 uger, hvis du prissætter den rigtigt, sagde Mette. Vi har forbindelser til flere ejendomsmælere.
der specialiserer sig i hurtige, diskrete salg. Min revisor, Jørgen, lænede sig frem. Han var 68 og havde styret min økonomi, siden jeg startede mit firma. Han havde set mig bygge det hele op fra ingenting, og han var rasende, da jeg fortalte ham, hvad Mikkel planlagde. Helene, jeg har regnet på tallene på alle mulige måder, sagde Jørgen. Det, Mette foreslår, er fuldstændig legalt. Du reorganiserer din forretningsstruktur for at forberede en ekspansion, som du allerede planlagde. Trusten er et standardværktøj til formueplanlægning. At sælge huset og flytte af forretningsmæssige årsager er logisk i betragtning af de nye udviklingsmuligheder i Indre By. Intet af dette er usædvanligt for en person i din position. Bortset fra, at det vil efterlade Mikkel med ingenting, sagde jeg. Det vil efterlade ham med præcis, hvad han bidrog med, rettede Jørgen. Hvilket er ingenting. Jeg tænkte på de billeder, Henrik havde givet mig. Mikkel med Julie, Lene, kyssende, legendefar, mor og børn i lejligheden. Han legede for penge. Han stjal fra mig. Jeg tænkte på Margrethes grusomme latter, på at blive kaldt en fed flodhest, på 3 år med tro på en kærlighed, der aldrig eksisterede. Lad os gøre det, sagde jeg. Det hele. Hvor hurtigt kan vi starte? I dag, sagde Mette. Jeg har papirarbejdet klar i morgen tidlig. Trusten kan oprettes på en uge. Omstruktureringen af virksomheden vil tage lidt længere tid, men vi kan starte processen med det samme. Vi brugte de næste 3 timer på at gennemgå hver detalje. Jeg underskrev foreløbige dokumenter, autoriserede Jørgen til at begynde at overføre aktiver og godkendte planen for virksomhedens reorganisering. Da jeg forlod London, var hjulene sat i gang. Jeg kørte tilbage til København, mærkeligt rolig. Byens lys flød forbi, da jeg krydsede Knibbelsbro over Københavns Havn. Et sted i den by var Mikkel sandsynligvis sammen med Julie og løj om at arbejde sent. Eller måske var han hjemme, spillede den hengivne ægtemand og ventede på sin lønningsdag. Det betød ikke noget længere. Han havde allerede tabt. Han vidste det bare ikke endnu. Da jeg kom hjem kl. 21:30, sad Mikkel i sofaen og så fjernsyn. Han så op, da jeg kom ind, overrasket. Du er sent hjemme, sagde han. Hvor har du været? London, sagde jeg og satte min mappe fra mig. Forretningsmøde. Jeg sendte dig en besked i morges. Han så forvirret ud og tjekkede sin telefon. Rigtigt. Undskyld, må have overset den. Hvordan gik det? Meget godt, faktisk, sagde jeg, og det var sandheden. Jeg omstrukturerer virksomheden, ekspanderer til nogle nye markeder. Det kommer til at betyde nogle ændringer, men gode ændringer. Det er fantastisk, skat, sagde han, og vendte allerede sin opmærksomhed tilbage til fjernsynet. Han spurgte ikke om detaljer. Han var ligeglad med min forretning, medmindre det påvirkede hans bankkonto. Jeg gik ovenpå, tog et langt bad og lå i sengen og tænkte på de næste skridt. Henrik havde fortsat sin overvågning, og rapporterne blev ved med at komme. Mikkels gæld var værre, end vi oprindeligt troede. Han skyldte ikke kun penge til casinoer, men også til lånehajer. Han havde lånt af venner, af sin bror, af enhver, der ville give ham kontanter. Han var ved at drukne, ventede desperat på skilsmisselønnen for at redde ham. Affæren med Julie var alvorlig. Henrik havde optagelser af Mikkel, der lovede hende, at de snart ville være sammen, at han bare ventede på det rette tidspunkt til at forlade sin kone. Han fortalte hende, at jeg var kold og fjern, at vores ægteskab var slut i alt andet end navnet. Han spillede offeret, den stakkels mand fanget med en kvinde, han ikke elskede. Jeg havde været vred først, så såret, men nu følte jeg en mærkelig form for klarhed. Mikkel var ikke længere en person for mig. Han var et problem, der skulle løses, en fejl, der skulle rettes. Jeg havde brugt 3 år på at prøve at være nok for ham, ændre mig selv, tvivle på mig selv, finde mig i hans mors mishandling, fordi jeg troede, det var, hvad kærlighed krævede. Jeg havde taget så grueligt fejl. Den næste morgen ringede jeg til en ejendomsmægler, jeg havde arbejdet med før, en skarp kvinde ved navn Vivi, der håndterede eksklusive ejendomme. Jeg mødtes med hende på en café nær mit kontor. Jeg skal sælge mit hus, sagde jeg direkte. Hurtigt, stille og til en god pris. Vivi blinkede ikke engang.
Når du siger hurtigt, hvad er din tidsramme? 2 uger, 3 højst. Og min mand behøver ikke at vide det, før papirerne er underskrevet. Hun smilede, og det var ikke et behageligt udtryk. Jeg hørte, at du måske var ved at lave nogle ændringer. Vibeke nævnte, at du måske havde brug for diskret hjælp. Jeg har 3 købere, der har kigget i dit nabolag. Kontante tilbud, hurtige afslutninger. Hvornår kan jeg se ejendommen? I dag, sagde jeg. Mikkel spiller golf hver torsdag eftermiddag. Værter 2:00. Vivi ankom præcis 2:00 sammen med en fotograf og en indretningskonsulent. De bevægede sig effektivt og professionelt gennem mit hus, tog noter og billeder. Jeg så dem vurdere det hjem, jeg så omhyggeligt havde valgt, det sted, hvor jeg troede, jeg ville bygge et liv. Nu var det bare endnu et aktiv, der skulle likvideres. Du har holdt det smukt, sagde Vivi, da vi stod i soveværelset. Renoveringerne, du lavede sidste år, har virkelig tilføjet værdi. Jeg er sikker på, vi kan få 21 millioner, måske 22. Markedet er stærkt lige nu. Hvor hurtigt kan du handle? Spurgte jeg. Jeg har annoncerne klar i morgen, men jeg starter med min private kundeliste først. Ingen offentlig annonce, medmindre vi er nødt til det. Jeg skulle have tilbud, inden weekenden er omme. Hun havde ret. Lørdag morgen havde jeg 3 tilbud, 2 på 21 millioner, 1 på 22 millioner. Alle kontante. Alle villige til at afslutte på 2 uger. Jeg accepterede det højeste tilbud og underskrev kontrakterne på Vivis kontor den eftermiddag, mens Mikkel troede, jeg var på en ejendomsinspektion. Da jeg kom hjem, var han i stuen med Margrethe. De så op, da jeg kom ind, og noget i deres udtryk fik mig til at stoppe op. De havde talt om noget alvorligt, og jeg havde afbrudt. Helene, sagde Margrethe. Hendes stemme dryppede af falsk varme. Dejligt at se dig. Jeg fortalte lige Mikkel, at vi alle skulle spise middag i næste uge. Et rigtigt familiemåltid. Det lyder hyggeligt, sagde jeg og spekulerede på, hvad de virkelig planlagde. Margrethe havde aldrig foreslået en familiemiddag før. Hun foretrak normalt, at jeg ikke eksisterede. Jeg laver mad, fortsatte Margrethe. Hjemme hos mig næste lørdag aften 6:00. Du kommer, ikke sandt? Der var noget udfordrende i hendes tone, som om hun forventede, at jeg ville nægte, som om hun ville have mig til at nægte, så hun kunne bruge det mod mig senere. Selvfølgelig, sagde jeg. Jeg vil være der. Efter Margrethe var gået, var Mikkel mere stille end normalt. Han blev ved med at se på mig med et mærkeligt udtryk, som om han prøvede at finde ud af noget. Den aften i sengen rullede han over og lagde armen om mig, noget han sjældent gjorde. Du virker anderledes på det seneste, sagde han. Mere selvsikker eller noget. Hvad sker der? Mit hjerte hamrede, men jeg holdt min stemme rolig. Bare spændt på virksomhedsudvidelsen. Det er en kæmpe mulighed. Ja, om det, sagde han. Jeg tænkte, at jeg måske skulle blive mere involveret. Jeg mener, jeg har ikke arbejdet i et stykke tid, og jeg kender virksomheden ret godt nu. Måske kunne jeg påtage mig en rigtig rolle, ikke kun som din mand, men som en partner. Der var den. Han var ved at blive nervøs. Noget havde skræmt ham, fået ham til at ville sikre sin position mere solidt. Jeg spekulerede på, om Rasmus havde sagt noget, eller om Margrethe havde plantet ideen. Uanset hvad, forsøgte han at knytte sit navn til min virksomhed, før ægtepagten udløb. Det er sødt af dig, sagde jeg og vendte mig for at se på ham i mørket. Men du ved, virksomhedsstrukturen er ret fastlagt. Alle partnerskaber er formaliseret. Det ville være kompliceret at tilføje en ny, selv dig. Men jeg er din mand, sagde han, og jeg kunne høre spændingen i hans stemme. Burde det ikke tælle for noget? Det gør det, løj jeg. Det tæller for alt. Men forretning er forretning. Det forstår du godt, ikke? Han var stille i et langt øjeblik. Ja, sagde han til sidst. Det tror jeg. Men jeg kunne mærke spændingen i hans krop. Mistanken begyndte at vokse. Jeg ville være nødt til at handle hurtigere, end jeg havde planlagt. Den næste uge der var en tåge af aktivitet. Jeg underskrev de endelige lukkepapirer på huset om tirsdagen. De nye ejere ønskede besiddelse om 10 dage,
hvilket betød, at jeg skulle pakke og finde et sted at bo. Jeg fortalte Mikkel, at firmaet havde lejet en midlertidig firmalejlighed i Indre By, som jeg kunne bruge under ekspansionsprojektet, at det gav mere mening end at køre frem og tilbage hver dag. Hvad med mig? Spurgte han, og for første gang så jeg ægte frygt i hans øjne. Lejligheden er lille, bare en etværelses, sagde jeg. Du kan blive her, indtil jeg finder ud af vores permanente situation. Det er kun midlertidigt. Han kunne ikke lide det. Men hvad kunne han sige? Jeg arbejdede angiveligt døgnet rundt på et stort forretningsprojekt. Det gav logisk mening. Han anede ikke, at huset var blevet solgt lige under næsen på ham. Jeg begyndte at flytte mine personlige ejendele ud gradvist. Tøj, smykker, vigtige dokumenter, familiebilleder. Jeg var omhyggelig med ikke at tage alt på én gang, kun nok til, at det ikke var tydeligt. Jeg flyttede det hele til et opbevaringsrum først, og derefter gradvist til den møblerede lejlighed, jeg rent faktisk havde lejet, en smuk treværelses i en sikker bygning i Indre By med udsigt over Københavns Havn. Henrik fortsatte sin overvågning. Mikkel blev mere desperat. Hans spilafhængighed forværredes. Han havde tabt yderligere 145.000 kroner alene i de sidste 2 uger. Han lånte af Margrethe nu. Jeg fandt ud af, at hun havde givet ham 350.000 kroner for bare 3 dage siden, sandsynligvis i forventning om at blive betalt tilbage, når han blev skilt fra mig og fik sin del af boet. Lørdag aften kørte jeg til Margrethes hus til den familiemiddag, hun havde arrangeret. Det var en stor, gammel patriciervilla i et fornemt kvarter i byen, arvet fra hendes afdøde mand. Mikkel var vokset op der, i det kolde, formelle hus fyldt med antikviteter og fordømmelse. Margrethe åbnede døren, iført perler og et anstrengt smil. Helene, du kom. Kom indenfor, kom indenfor. Spisestuen var dækket til 4. Mikkel var der allerede, sammen med Rasmus og hans kone, Sofie. Jeg havde ikke vidst, at de ville være med. Sofie var en stille kvinde, der altid virkede en smule skræmt af Margrethe. Jeg havde ondt af hende. Vi satte os til flæskesteg og kartofler, og Margrethe startede straks sin sædvanlige rutine med subtile fornærmelser, forklædt som bekymring. Helene, kære, har du været i fitnesscenteret på det seneste? Du ser lidt træt ud, sagde hun og rakte mig grøntsagerne, mens hun tog den mindste portion til sig selv. Jeg har haft travlt med arbejde, sagde jeg behageligt. Selvfølgelig, selvfølgelig, dine små forretningsprojekter. Det er da rart, at du har noget at beskæftige dig med. Hun sagde det, som om jeg drev en hobbybutik i stedet for et multimillion-kroner firma. Rasmus blandede sig. Faktisk, mor, Helenes firma klarer sig rigtig godt. Mikkel fortalte mig om en stor ekspansion, hun planlægger. Margrethes smil strammede til. Ja, Mikkel nævnte noget om det. Lyder dog meget risikabelt. Ville det ikke være klogere at fokusere på stabilitet i din alder? Du bliver jo ikke yngre. Jeg var 34. Hun fik det til at lyde, som om jeg var oldgammel. Nogle gange er man nødt til at tage kalkulerede risici for at vokse, sagde jeg. Det var sådan, jeg byggede forretningen i første omgang. Tja, heldigvis har du Mikkel til at holde dig på jorden, sagde Margrethe og rakte ud for at klappe sin søns hånd. Han var altid så fornuftig med penge, var du ikke, skat? Mikkel smilede til sin mor, og jeg så den samme kulde i hans øjne, som jeg havde hørt i hans stemme den aften uden for soveværelset. Det var det, han havde lært af hende. Denne afslappede grusomhed, denne tro på, at nogle mennesker bare betød mere end andre. Middagen fortsatte med mere af det samme. Margrethe kom med bemærkninger om mit udseende, min alder, mine forretningsbeslutninger. Rasmus og Sofie var for det meste tavse, og Mikkel spillede den hengivne søn, enig i alt, hvad hans mor sagde. Jeg smilede og nikkede og spillede min rolle perfekt. Efter middagen foreslog Margrethe, at mændene trak sig tilbage til herreværelset for en cognac, mens vi kvinder ryddede op. Det var så forældet og latterligt, at jeg næsten lå, men jeg fulgte hende og Sofie ud i køkkenet. Jeg er glad for, at vi har denne tid alene, sagde Margrethe, da hun rakte mig en tallerken af tørre af. Jeg ville gerne tale med dig om noget vigtigt. Hvad er det? Spurgte jeg, selvom jeg havde en fornemmelse af, hvor det bar hen. Mikkel, sagde hun simpelt. Han har virket ulykkelig på det seneste. Jeg tror, dette ægteskab tærer på ham.
Sofie sendte mig et undskyldende blik, men sagde intet. Hun havde for længst lært ikke at gå imod Margrethe. Jeg har ikke bemærket, at han er ulykkelig, sagde jeg forsigtigt. Nej, det ville du jo ikke vel, sagde Margrethe, hendes stemme blev skarpere. Du er så fokuseret på dit arbejde, dine penge, dine ejendomme. Hvornår har du sidst virkelig set på din mand og tænkt over, hvad han har brug for? Jeg lagde den tallerken, jeg tørrede, fra mig og vendte mig for at se direkte på hende. Hvad er det præcis, du siger, Margrethe? Hun mødte mit blik med absolut selvtillid. Jeg siger, at det måske ville være venligere for alle, hvis du anerkendte, at dette ægteskab ikke fungerer. Mikkel fortjener at være sammen med en, der værdsætter ham, som sætter ham først. Og du, du foretrækker tydeligvis din forretning frem for ethvert forhold. Måske er det på tide at gå fra hinanden i al fordragelighed, før nogen kommer til skade. Der var den. Hun var ved at opbygge fortællingen. Når Mikkel søgte om skilsmisse, efter ægtepagten udløb, ville de hævde, at jeg var en forsømmelig kone, at jeg havde skubbet ham væk med min besættelse af arbejde. De ville male ham som offeret og mig som den kolde, egoistiske kvinde, der fortjente at blive forladt. Det er et interessant perspektiv, sagde jeg roligt. Men jeg har ikke tænkt mig at blive skilt fra Mikkel. Jeg elsker min mand. Margrethes udtryk flimrede med noget, der lignede vrede, før hun glattede det ud. Selvfølgelig gør du det, kære. Jeg synes bare, du skal være realistisk omkring situationen. Mikkel har hele livet foran sig. Han burde ikke være bundet til en, der ikke kan give ham, hvad han har brug for. Jeg vidste, hvad hun mente. Børn. Mikkel havde nævnt, at han ville have børn tidligt i vores ægteskab, men jeg havde sagt, jeg ville vente, til forretningen var mere stabil. Sandheden var, at jeg aldrig var sikker på, om jeg ville have børn, og jeg havde været ærlig omkring det. Nu brugte Margrethe det som endnu et våben, endnu et bevis på, at jeg ikke var god nok til hendes søn. Tak for din bekymring, sagde jeg, min stemme stadig behagelig. Men Mikkel og jeg finder selv ud af tingene. Vi gjorde det rent i stilhed. Da vi gik tilbage til herreværelset, lå Mikkel og Rasmus af noget, og jeg så, hvordan Mikkels ansigt ændrede sig, da han så mig. Latteren døde, erstattet af den høflige maske, han altid bar omkring mig. På køreturen hjem var han stille. Jeg var også stille, tænkte på Margrethes ord, på den fælde, de så omhyggeligt havde konstrueret. De troede, de havde mig i et hjørne. De troede, jeg ikke anede, hvad der var på vej. Min mor mener det godt, sagde Mikkel endelig, da vi kørte ind i garagen. Hun bekymrer sig bare for mig. Jeg ved det, sagde jeg. Og det gjorde jeg. Jeg vidste præcis, hvor meget Margrethe elskede sin søn, nok til at hjælpe ham med at planlægge at ødelægge en andens liv for penge. Den nat lå jeg vågen længe efter. Mikkel var faldet i søvn. Min telefon vibrerede med en besked fra Henrik. Han havde fundet noget nyt, noget stort. Jeg læste hans besked 3 gange og følte brikkerne i puslespillet falde på plads. Mikkels spillegæld var ikke længere kun personlig. Han havde optaget lån med mine ejendomme som sikkerhed. Ikke de rigtige ejendomme, men forfalskninger. Han havde skabt falske dokumenter, der viste, at jeg havde accepteret at sikre hans gæld med mine ejendomsbesiddelser. Lånene beløb sig til over 3 millioner kroner, og lånehajerne begyndte at presse på for betaling. Hvis de falske dokumenter kom frem i en skilsmisse, selvom de blev bevist at være svigagtige, ville den juridiske kamp blive dyr og rodet. Mikkel ville hævde, at han troede, han havde min tilladelse, at vi havde diskuteret det, og jeg havde glemt det. Han ville mudre vandene nok til at trække sagen i langdrag, måske tvinge et forlig igennem, bare for at få det hele til at forsvinde. Det var genialt på en syg måde. Han havde skabt et presmiddel, en forsikring for at sikre, at han fik betaling, selv hvis jeg forsøgte at kæmpe imod skilsmissen. Men han havde begået en afgørende fejl. Han havde begået bedrageri. Ægte, dokumenterbart, strafbart bedrageri. Og jeg havde beviser. Jeg tog et skærmbillede af Henriks besked og gemte det på mit krypterede drev. Så sendte jeg en besked til Mette i London. Vi skal tale sammen som det første i morgen. Nødsituation. Da jeg endelig faldt i søvn omkring 3:00 om natten, drømte jeg om klart vand og åben himmel. Jeg drømte om frihed. Den næste morgen var søndag.
Mikkel sov længe, mens jeg lavede kaffe og sad i køkkenet og ventede på, at Mette skulle ringe tilbage. Hun ringede 8:00, lød bekymret. Hvad er der sket? Spurgte hun. Jeg fortalte hende om de forfalskede lånedokumenter. Jeg kunne høre hende taste hurtigt, mens jeg talte. Det ændrer tingene, sagde hun. Dette er kriminelt bedrageri. Det kan vi bruge. Hvordan? Vi kan anmelde det til politiet, men endnu vigtigere, vi kan bruge det til at annullere ethvert krav, han måtte fremsætte i en skilsmisse. Hvis han går efter dig for noget som helst, truer vi med at retsforfølge. Han vil gå tomhændet for at undgå fængsel. Jeg vil have mere end det, sagde jeg. Jeg vil have, at han forstår, hvad han gjorde. Jeg vil have konsekvenser, der rent faktisk betyder noget. Der var en pause. Hvad tænker du på? Jeg tænker, at jeg er færdig med at være flink, sagde jeg. Jeg tænker, det er på tide at afslutte det her. Salget af huset skulle afsluttes den følgende torsdag kl. 10. Jeg fortalte Mikkel, at jeg havde en hel dag med møder, kyssede ham farvel, som jeg altid gjorde, og så ham læne sig tilbage i sengen med sin telefon. Han anede ikke, at om 3 timer ville alt ændre sig. Jeg mødtes med Vivi på tinglysningskontoret i Indre By. Køberne var et ungt par, der havde tjent deres formue på tech, ivrige og behagelige. De smilede, mens vi underskrev dokument efter dokument og overførte mit smukke hjem til dem. 22 millioner kroner blev overført til min konto, og derefter straks videre til den trust, Mette havde oprettet. Hele processen tog 45 minutter. Tillykke, sagde tinglysningsmedarbejderen og trykkede min hånd. Hvornår flytter du ud? Jeg er allerede flyttet, sagde jeg. Ejendommen har været tom siden i morges. Det var for det meste sandt. Jeg havde flyttet de sidste af mine personlige ejendele ud i går, mens Mikkel var på sin brors kontor. Møblerne ville blive. Det var en del af aftalen. Men alt, hvad der betød noget for mig, var allerede væk. Jeg kørte til min nye lejlighed og skiftede til noget behageligt. Så satte jeg mig ved min bærbare og startede den sidste fase. Først sendte jeg en e-mail til Mikkels telefon. Beskeden var simpel. Huset er solgt. Salget blev afsluttet i morges. Du skal være ude senest kl. 17 i dag. De nye ejere overtager i morgen. Dernæst sendte jeg en anden e-mail med vedhæftede filer. Billeder fra Henriks efterforskning. Mikkel med Julie. Mikkel på casinoet. Mikkel, der mødtes med lånehajer. Og endelig kopier af de forfalskede lånedokumenter, han havde oprettet med mine ejendomme som sikkerhed. Den sidste e-mail var den længste. Jeg havde skrevet den omhyggeligt i løbet af den sidste uge og revideret den, indtil hvert ord var perfekt. Mikkel, jeg ved alt. Jeg ved om Julie. Jeg ved om spillegælden. Jeg ved om de falske dokumenter. Jeg ved, hvad du sagde til din mor om mig. Om hvordan du væmmes ved mig. Om hvordan du kun er sammen med mig for min formue. Jeg hørte dig den aften for 3 uger siden. Jeg hørte hvert et ord. I 3 år troede jeg på os. Jeg ændrede mig selv og prøvede at være nok for dig. Jeg fandt mig i din mors grusomhed, fordi jeg troede, det var, hvad familie betød. Jeg støttede dine drømme, dine valg, din totale mangel på ambition, fordi jeg troede, jeg elskede dig. Men det var alt sammen en løgn. Du giftede dig med mig for penge. Du ventede på, at ægtepagten skulle udløbe, så du kunne blive skilt fra mig og tage halvdelen af alt, hvad jeg har bygget. Du løj for Julie, for mig, for alle. Du stjal fra mig. Du begik bedrageri i mit navn. Her er, hvad der kommer til at ske nu. Huset er solgt. Pengene er i en trust, du ikke kan røre. Min virksomhed er blevet omstruktureret på måder, der fuldstændig beskytter den. Hvert aktiv, jeg ejer, er sikret. Du får ingenting, fordi du intet bidrog med. Din gæld er dit problem. Dine løgne er dit problem. Dine forfalskede lånedokumenter er dit problem. Og hvis du nogensinde forsøger at bruge dem i en retssag mod mig, vil jeg få dig anholdt for bedrageri. Jeg har beviser på alt. Jeg har optagelser, billeder, dokumenter. Jeg har vidner. Du kan søge om skilsmisse, når du vil. Jeg er ligeglad med ægtepagten længere, for der er intet for dig at tage. Men hvis du, din mor eller din bror nogensinde forsøger at skabe problemer for mig,
nogensinde forsøger at skade mit omdømme eller min forretning, vil jeg knuse dig. Jeg vil anmelde dig. Jeg vil sørge for, at alle ved præcis, hvem du er. Du ville lege med en andens liv. Tillykke, du tabte. Kontakt mig ikke igen. Min advokat sender skilsmissepapirerne. Jeg trykkede send på alle 3 e-mails og blokerede derefter hans nummer. Så blokerede jeg Margrethes nummer, og derefter Rasmus. Jeg blokerede dem på sociale medier, på alle platforme, jeg kunne komme i tanke om. Jeg slettede dem fra mit liv så fuldstændigt, som om de aldrig havde eksisteret. Min telefon begyndte at ringe næsten med det samme. Mikkels navn lyste op på skærmen. Selvom jeg havde blokeret ham, ringede han fra Rasmus' telefon. Jeg afviste opkaldet. Han ringede igen og igen. Jeg slukkede min telefon. Jeg sad i min stille lejlighed og følte intet andet end lettelse. Det var overstået. 3 uger fra den aften, jeg havde hørt de ord uden for mit soveværelse, og det var fuldstændig endeligt forbi. Henrik ringede til min arbejdstelefon en time senere. Han er ved huset, sagde han. Han flipper helt ud. De nye ejere er lige dukket op med deres håndværker for at begynde at planlægge renoveringer, og Mikkel prøver at forklare, at der må være sket en fejl. Politiet er der nu. Godt, sagde jeg. Lad mig vide, hvis der sker mere. Helene, sagde Henrik med en blid stemme. Du gjorde det rigtige. Jeg har lavet det her job i 30 år, og jeg har set mange dårlige mennesker. Det han gjorde mod dig, det han planlagde at gøre, det var kalkuleret og grusomt. Du beskyttede dig selv. Det er alt. Tak, sagde jeg, og jeg mente det. Jeg brugte resten af dagen på at arbejde. Jeg havde telefonmøder med entreprenører. Jeg gennemgik tegninger for den nye udvikling i Indre By. Jeg mødtes med Vibeke for at diskutere projektets tidslinjer. Arbejdet var trøstende, velkendt. Det mindede mig om, hvem jeg var under al smerten. Den aften fik jeg en e-mail fra en adresse, jeg ikke genkendte. Den var fra Margrethe. Din hævngerige, egoistiske kvinde. Hvordan våger du at smide min søn ud uden varsel? Hvordan våger du at ødelægge hans liv på grund af en misforståelse? Mikkel elsker dig. Han har altid elsket dig. Du er bare for bitter og usikker til at se det. Du vil fortryde det her. Du vil tilbringe resten af dit liv alene, og du vil have fortjent det. Jeg læste den 2 gange. Så videre sendte jeg den til Mette med en note om at tilføje den til sagen. Så skænkede jeg mig et glas vin og stod ved mit lejlighedsvindue og kiggede ud på byens lys, der spejlede sig i havnen. København så smuk ud heroppefra, ren og lys og fuld af muligheder. Skilsmissepapirerne blev indgivet om mandagen. Mette havde arbejdet hele weekenden for at forberede alt, og de var skudsikre. Ægtepagten var stadig i kraft i endnu 1 år og 7 måneder, hvilket betød, at alle mine aktiver fra før ægteskabet forblev mine. Omstruktureringen af virksomheden var fuldført og fjernede enhver tvivl om mit firma. Hussalget var dokumenteret og lovligt. Der var intet for Mikkel at kræve og intet for ham at kæmpe for. Hans advokat ringede til Mette om tirsdagen. Jeg var i et møde, da hun sendte mig en besked. De vil forhandle. Jeg fortalte dem, at der ikke er noget at forhandle om. Han får 0, sendte jeg tilbage. Godt. Om onsdagen sendte Henrik mig sin endelige rapport. Mikkel var flyttet ind hos Rasmus og Sofie. Han ringede stadig til mit kontor og efterlod desperate telefonsvarebeskeder, som min assistent var instrueret i at slette uden at lytte. Han havde forsøgt at få et lån til at betale sin spillegæld med sin mors hus som sikkerhed, men Margrethe havde nægtet. Lånehajerne cirklede, og han havde ingen måde at betale på. Julie havde fundet ud af det med mig. Nogen havde sendt hende avisartikler om mit firma sammen med vores bryllupsbilleder. Hun havde konfronteret Mikkel i Rasmus' hus og skreget ad ham på forhaven, mens naboerne så på. Så postede hun om det på sociale medier og kaldte ham en løgner og en bedrager. Opslaget gik viralt i lokale kredse, blev delt og kommenteret af hundreder af mennesker. Margrethe forsøgte at lave skadekontrol og ringede til fælles bekendte for at sprede sin version af begivenhederne. At jeg var den skøre, jaloux kone, der var knækket og havde smidt sin uskyldige mand ud. At jeg var hævngerrig og grusom. At Mikkel var offeret. Men historien bed ikke på. For mange mennesker kendte mig,
kendte mit ry for integritet og retfærdighed. Og for mange mennesker havde set Mikkel for, hvad han virkelig var. En charmerende mand uden substans, der havde giftet sig opad og var blevet doven. Vibeke ringede til mig torsdag eftermiddag. Har du set Børsen i dag? Nej. Hvorfor? Der er en artikel om dit udviklingsprojekt i Indre By. Den er strålende. De har interviewet flere medlemmer af borgerrepræsentationen, der roser dit firmas samfundsengagement og etiske praksis. Der er et citat fra overborgmesteren, der kalder dig en af Københavns mest værdifulde erhvervsledere. Jeg fandt artiklen på min computer. Den var alt, hvad Vibeke havde sagt og mere til. Der var en sidehistorie om mit firmas vækst over de sidste 10 år. Der var et billede af mig på en byggeplads, iført hjelm og pegende på tegninger. Jeg så selvsikker ud, kompetent. Slet ikke som den kvinde, der havde stået i gangen for 3 uger siden og lyttet til sin mand kalde hende en fed flodhest. Arrangerede du det her? Spurgte jeg Vibeke. Jeg har måske nævnt for en journalistven, at du lavede noget banebrydende inden for byudvikling, sagde hun, og jeg kunne høre smilet i hendes stemme. Resten skrev sig selv. Du er seriøst imponerende, Helene. Det var på tide, at folk huskede det. Den aften mødtes jeg med min advokat på hendes kontor i København for at underskrive de endelige skilsmissedokumenter. Alt var klar til at blive forkyndt for Mikkel. Ægteskabet ville blive opløst om 6 måneder, den standard ventetid. Han ville intet modtage, ingen penge, ingen ejendom, intet hustrubidrag. Efter 3 års ægteskab ville han gå derfra præcis, som han var kommet ind, med intet andet end tøjet på kroppen og den gæld, han havde oparbejdet. Han har underskrevet anerkendelsen, sagde Mette og skubbede et dokument over sit skrivebord. Hans advokat rådede ham til bare at acceptere betingelserne i stedet for at kæmpe. Jeg tror, de indså, hvor dårligt bedragerianklagerne ville se ud, hvis dette kom for retten. Jeg kiggede på Mikkels underskrift, en krusedulle nederst på siden. Og Margrethe? Har hun prøvet andet? Et par e-mails mere. Nogle opkald til kontoret. Ikke noget, der kan handles på. Hun er vred, men hun er klog nok til at vide, at der ikke er noget, hun kan gøre. Hendes søn løj også for hende. Husk, hun gav ham 350.000 kroner baseret på hans løfter om skilsmisseboet. Nu har hun mistet de penge uden mulighed for at få dem tilbage. Godt. Jeg vidste, jeg burde have dårlig samvittighed over det, over at Margrethe mistede sine penge, men det havde jeg ikke. Hun opdrog en søn, der så mennesker som ressourcer, der skulle udnyttes. Hun opmuntrede hans grusomhed, lå af hans vittigheder om mit udseende, hjalp ham med at planlægge at tage alt, hvad jeg havde arbejdet for. Hun fortjente enhver konsekvens, der kom hendes vej. Jeg underskrev de sidste dokumenter og rejste mig for at gå. Mette fulgte mig til elevatoren. Du håndterede det her perfekt, sagde hun. Mange mennesker i din situation ville have overbevist sig selv om, at det ikke var så slemt. Eller de ville have reageret følelsesmæssigt, gjort noget overilet. Du var strategisk og tålmodig. Du beskyttede dig selv og dine aktiver fuldstændigt. Jeg lærte af de bedste, sagde jeg. Tak for alt. Tak fordi du stolede på mig. Og Helene, jeg ved, det her var forfærdeligt, men du kommer til at klare dig. Bedre end bare at klare dig. Du kommer til at blomstre. Jeg troede på hende. For første gang i 3 år troede jeg virkelig på, at jeg ville blive okay. 6 måneder senere sad jeg på en café i København K med Vibeke og gennemgik planer for vores næste projekt. Udviklingen i Indre By var foran tidsplanen og under budget. Borgerrepræsentationen havde godkendt vores forslag til en anden fase. Mit firma var vokset med 30%, og jeg havde ansat 10 nye medarbejdere. Hørt noget om Mikkel? Spurgte Vibeke og drak af sin latte. Henrik sendte mig en opdatering sidste måned, sagde jeg. Han er gået konkurs. Mistet alt. Han arbejder hos en bilforhandler nu, bor i en lille etværelseslejlighed i Nordvestkvarteret. Margrethe vil ikke tale med ham. Tilsyneladende giver hun ham skylden for at have mistet sine 360.000 kroner og for spillegælden. Han er på en afdragsordning. Det vil tage ham år at betale dem af. Rasmus fyrede ham fra forsikringsmæglerfirmaet, efter episoden med Julie gik viralt. Hans omdømme er stort set ødelagt. Vibeke var stille et øjeblik. Har du det dårligt med det?
med hvordan du fuldstændig afmonterede hans liv. Jeg tænkte over det spørgsmål. Jeg havde stillet mig selv det mange gange i løbet af de sidste par måneder. Svaret var altid det samme. Nej, sagde jeg. Han forsøgte at gøre det samme mod mig. Den eneste forskel er, at jeg var klogere og hurtigere. Hvis jeg havde ventet, hvis jeg havde stolet på ham i et par måneder mere, ville jeg have mistet alt. Han ville have skilt sig fra mig lige efter, at ægtepagten udløb, taget halvdelen af, hvad jeg byggede, og gået sin vej med en følelse af, at han havde fortjent det. Han ville have knust mig uden at tøve et sekund. Fair nok, sagde Vibeke. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, du er en kvinde, der kender sit eget værd nu. Det er mere værd end nogen hævn. Hun havde ret. De sidste 6 måneder havde været hårde, men de havde også været afklarende. Jeg startede i terapi for at bearbejde svigtet og årene med at finde mig i Margrethes grusomhed. Jeg meldte mig ind i et fitnesscenter, ikke for at tabe mig, men fordi jeg ville føle mig stærk. Jeg genoptog kontakten med gamle venner. Jeg havde mistet kontakten med under mit ægteskab. Jeg huskede, hvem jeg var før Mikkel, før jeg gjorde mig selv lille og forsøgte at passe ind i en andens idé om, hvem jeg skulle være. Min virksomhed blomstrede. Mit omdømme i København havde aldrig været bedre. Jeg blev bedt om at være hovedtaler på en konference for kvinder i erhvervslivet næste måned. Jeg blev inviteret til at sidde i bestyrelsen for 2 forskellige non-profit-organisationer. Jeg var ved at bygge det liv, jeg altid havde ønsket mig. Det, jeg havde sat på pause, mens jeg prøvede at være nogens kone. Skilsmissen blev endelig 3 uger senere. Jeg deltog ikke i retsmødet. Mette repræsenterede mig, og dommeren underskrev opløsningen uden kommentarer. Jeg var single igen, fri og uafhængig, med alt, hvad jeg havde bygget, stadig intakt. Jeg fejrede det ved at gøre absolut ingenting. Jeg blev hjemme, bestilte takeaway og så gamle film i min komfortable lejlighed. Det var stille og fredeligt, og jeg indså, at dette var nok. Jeg havde ikke brug for nogen andre til at fuldende mig. Det havde jeg aldrig haft. Henrik sendte mig en sidste opdatering om Mikkel en måned efter. Skilsmissen var endelig. Han var flyttet til en anden landsdel, et sted i det landlige Jylland, og forsøgte at starte forfra, hvor folk ikke kendte hans historie. Margrethe solgte sit hus og flyttede til udlandet for at bo i nærheden af Rasmus og Sofie. Familien var fuldstændig splittet. Hver især gav de andre skylden for, hvor galt deres plan var slået fejl. Julie var også kommet videre, datede en ny og postede glade billeder på sociale medier. Jeg havde haft ondt af hende i starten, men hun var kommet så hurtigt. Hun var 26 og modstandsdygtig. Hun ville klare sig fint. Hvad mig angår, var jeg mere end fin. Jeg havde taget alt, der var beregnet til at ødelægge mig, og forvandlet det til brændstof. Jeg lærte, at jeg var stærkere, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Jeg lærte, at jeg ikke havde brug for en andens godkendelse eller kærlighed for at være værdifuld. Jeg lærte, at hævn, rigtig hævn, ikke handler om at såre en anden. Det handler om at beskytte sig selv og nægte at være et offer. En sen sommeraften stod jeg på min altan og så solnedgangen male havnen guld og orange. Min telefon vibrerede med en e-mail fra min revisor. Den trust, jeg havde oprettet, var vokset med 15% gennem omhyggelige investeringer. Min nettoformue var steget med næsten 14 millioner kroner siden skilsmissen. Alt, hvad Mikkel havde forsøgt at stjæle, alt, hvad han havde planlagt og pynset på, havde jeg beholdt og mangedoblet. Jeg tænkte på den aften uden for mit soveværelse, da jeg hørte de grusomme ord. Den fede flodhest væmmes jeg ved. Jeg er kun sammen med hende for hendes formue. Dengang havde de ord næsten knækket mig. Nu virkede de bare patetiske. Han havde været så selvsikker, så sikker på, at jeg var for dum og desperat til at se, hvad han gjorde. Han tog fejl i alt. I min intelligens, i min styrke, i mit værd. Han havde undervurderet mig fuldstændig, og det havde kostet ham alt. Jeg hævede mit glas vin mod solnedgangen, mod havnen, mod byen, der havde set mig genopbygge mig selv. Jeg havde overlevet svigtet, ydmygelsen og 3 års følelsesmæssigt misbrug, forklædt som et ægteskab. Jeg var kommet igennem det hele stærkere, klogere og fuldstændig fri. Mikkel brugte de næste 2 år på at kæmpe for at genopbygge bare en brøkdel af, hvad han havde mistet.
Konkursen fulgte ham overalt, hvilket gjorde det umuligt at få kredit eller finde anstændigt arbejde. Hans spilafhængighed, ubehandlet og så længe muliggjort af hans forventninger om lette penge, forværredes kun under stresset. Han hoppede fra job til job, by til by, altid et skridt foran sin gæld og sit omdømme. Margrethe, bitter over sit tabte investering og ydmyget af sin søns offentlige fiasko, afbrød kontakten fuldstændigt og nægtede endda at tage hans opkald. Rasmus og Sofie distancerede sig også, trætte af at blive forbundet med skandalen. Mikkel endte præcis, hvor han altid havde frygtet at ende. Alene, ruineret og irrelevant. Et levende bevis på, at forsøget på at stjæle en andens liv kun sikrer, at du mister dit eget. Hvad mig angår, byggede jeg noget ægte. Ikke kun en forretning, men et liv, der var helt mit eget, frit for manipulation og grusomhed. Jeg lærte, at den bedste hævn ikke er ødelæggelse. Det er at blive så fuldstændig sig selv, at de mennesker, der forsøgte at formindske dig, bliver irrelevante. Jeg så tilbage på den aften i gangen, på den kvinde jeg var, stående der og høre de hadefulde ord, og jeg følte taknemmelighed for hende. Hun var stærk nok til at tie stille, klog nok til at planlægge, og modig nok til at gå væk fra alt, hvad der var velkendt, for at beskytte det, der betød noget. Den version af mig reddede os begge. Jeg er så glad for, at du er her, og at jeg kunne dele min historie med dig. Hvis du kunne lide den, så vis din støtte ved at trykke på like-knappen og abonnere på kanalen. Lad os se, hvor mange af os der er. Fortæl mig i kommentarerne, hvilken by du ser med fra, og hvad klokken er der. Jeg er altid så nysgerrig efter at vide, hvor alle I vidunderlige mennesker følger med fra. Hvis du vil støtte mig lidt mere, kan du også sende et lille bidrag. Jeg bringer nye livshistorier hver dag kun til dig. Og nu vil 2 af mine mest populære historier dukke op på skærmen, så du kan vælge, hvad du vil se som det næste.